Mit navn det er Kirsa Christoffersen, og jeg er administrations- og projektchef her i Nordjyske Medier. Jeg blev ansat her i virksomheden i Nordjyske Medier i 2003 som controller i salgsafdelingen. Og i den forbindelse så lavede vi månedsrapportering i Excel-ark. Og det var jo en udfordring i en sådan stor forretning, at vi ikke havde andre værktøjer til det, og at det kun var den ene gang om måneden, man ligesom havde et overblik over, hvad var det egentlig, hvad havde vi solgt for, hvordan lå det i forhold til budgettet. Vi bruger Target i distributionen på den måde, at vi både har nogle helt overordnede analyser, som vi følger dagligt. Det her det er blandt andet et af de scoreboards, som jeg åbner hver eneste dag, for ligesom at tjekke, at jeg har styr på min ende af forretningen. Og jeg ved, hvad niveau de her søjler de skal ligge i, og hvis der er afvigelser derfra, så kan jeg tage action med det samme. Det startede egentlig med at sige, at vi skal have et ordentligt månedsrapporteringsværktøj, som vi stoler på, og hvor man kan sige, at det stemmer i forhold til økonomisystemet. Og så i det hele taget, at det er lettere tilgængeligt, at der ikke er alt for mange manuelle procedurer forbundet med det at lave månedsrapportering. Og så vil vi selvfølgelig også gerne kunne kigge lidt fremad og begynde at kigge pipeline og lave en hel masse flere ting i forhold til noget salgsstyring. Og det vil vi så have muligheden for jo i det BI-system. Det er klart, at hver gang vi laver noget nyt i Target, jamen, så skal tallene stemme, før de bliver frigivet til, at der er nogen, der bruger den. Det må aldrig blive en diskussion om de tal, man har derinde, de stemmer eller ej, fordi selvfølgelig stemmer de. Så vi skal diskutere, hvorfor ser de ud, som de gør, og hvad kan vi gøre ved det. Hvad der skal til for at få succes med Business Intelligence, der er jo flere ting, der skal spille sammen der. For det første vil jeg sige, så skal der være en vilje i organisationen til, at man vil det her. Og det er både økonomisk, men det er sandelig også ressourcemæssigt. Altså sådan noget her, det ordner ikke sig selv. Der skal virkelig en drivkraft ind og drive det. Både det udviklingsmæssige og det implementeringsmæssige, og det at få kulturen ind i organisationen på, hvordan man arbejder med Business Intelligence, og hvordan man arbejder med de der hele tiden her har jeg styr på sine KPI'er i en organisation, altså driftsøkonomisk perspektiv. Og så skal man arbejde sammen med nogle rigtig dygtige folk, som er dygtige teknikere til at lave data warehouse. Og de teknikere skal samtidig have en rigtig god forretningsforståelse. Det er simpelthen alfa og omega. Og der har vi jo rigtig været heldige med de mennesker, vi arbejder sammen med hos Accubat og Target også. Så man kan sige, at det er sådan et partnerskab, ser jeg det lidt som. At vi sidder i forretningen, og de sidder hos Accubat, men vi har egentlig en fælles opgave i, at vi skal have de her ting til at stemme. Og det er de dygtige til at hjælpe med, fordi de har det kendskab, de har til forretningen. Den betydning, Business Intelligence har for os som ledelse, det er, at vi løbende kan tracke, hvor langt vi er i forhold til de budgetter, vi har, og også derudfra hurtigt kan reagere ud fra de udfordringer, der måtte opstå, og sikre os, at vi når i land med de mål, vi har sat os. Min favoritfunktionalitet i Target, det er helt sikkert det der med, at du kan have data fra forskellige kilder, du kan kigge på nøgletal, der hænger sammen, og hvis du så har flere forskellige view i samme analyse, så kan du sige, nu kigger jeg på den her sælger, og de produkter, han sælger, og de kunder, han sælger til, og de brancher, han sælger til, og de lokaliteter, de bor på, altså postnummer eksempelvis. Du har fuldstændig overblikket over de her ting. Og du kan også omvendt kigge på, nu kigger jeg på produktet. Hvilke sælgere er det, der vil levere omsætning til det produkt, og hvilke kunder er det? Altså den der med, at du kan vride dem, det synes jeg er fantastisk. Vi opgør i salg sådan et tal, der hedder omsætningen per medarbejder i salg og resultat per medarbejder i salg. Og det er steget markant i den årrække, hvor vi har kørt Business Intelligence ind, vi har kørt CRM ind, vi har kørt et Lean-projekt ind. Og samtidig med det har der været finanskriser og nogle andre udefra kommende ting og nye produkter osv. Så sådan alt i alt har vi bare vækstet på de nøgletal. Så vi ligger rigtig højt på både omsætning og resultat per medarbejder i salgsafdelingen. Og det er, fordi vi har en struktureret måde at arbejde på med de værktøjer, vi har, hvor Target jo er bestemt af en af nøgleværktøjerne, vi arbejder med. Jamen, det er jo efterhånden en gammel tegning, men vi lavede den, inden vi startede med Target. Der lavede vi os simpelthen på gulvet og tegnede. Og siger, hvad er det for nogle opgaver, vi løser i Excel, før vi kan lave en månedsafslutning? Og hvad for nogle systemer trækker vi ud fra, og hvor lang tid tager tingene, ikke også? Og det tog bare
14 dage at lave en månedsafslutning dengang. Det tog lang tid. Og så har vi simpelthen taget dem kasse for kasse og få dem proppet i systemet og sagt, hvor giver det mest værdi, hvad for nogle data vi tager fat i. Og vi har fået rigtig, rigtig meget af det automatiseret. Vi har koblet et budgetmodul til, hvor vi ligesom meget hurtigere kan budgettere, hvor vi før har brugt timer og dage på det. Så vi har vundet rigtig meget effektivitet på den front. Target er jo valgt som et strategisk værktøj for os, og det er også derfor, det er allerede rullet ud i en stor del af organisationen og skal videre ud i de andre led også, der mangler stadigvæk. Så det kommer, men det kommer stille og roligt og følger med de behov, der nu opstår rundt omkring.